Vi er i Thy, og citaterne stammer fra breve og tekster, som portrætmaleren Kirsten Kjær har skrevet. Hun levede fra 1893 til 1985. Et liv, hvor hun helt fra barn har følt sig anderledes. Ja, så meget, at hun endda på et tidspunkt var overbevist om, at hun måtte være et hittebarn. Kirsten Kjær er en utrolig farverig og spændende kvindelig kunstner i 1900-tallet i Danmark. Hun er også lidt ukendt måske, sådan i den mere anerkendte kunsthistoriske sammenhænge, men hun er simpelthen et forrygende menneske, som har et helt særligt livsforløb, og som blander sig i mange ting, har stærke meninger og klarer sig, hvad skal man sige, på trods af rigtig mange ting. Hun troede, hun skulle være skuespiller. Men det blev i maleriet, at hun fandt sin vej. En vej, der som hende selv har været farverig og fyldt med rejser, oplevelser og møder med mennesker i alle samfundslag. Vi er i Kirsten Kjær-museet. Et privatejet museum, som blev stiftet i 1981 af to legendariske mænd. Nemlig Kirstens halvnevø Harald Fuglsang og dennes mand John Andersson. Vi fortæller om baggrunden for, at netop de to mænd, som begge er uddannede læger, etablerede museet, og hvordan de med nøjsomhed og ikke mindst genbrugsmaterialer har udviklet et beskedent landsted til et arkitektonisk forunderligt kunstmuseum med bygninger, der på grund af knopskydninger nærmest er en labyrint. Vi skal høre historien om Kirstens farverige liv, om at føle sig anderledes, om at være kontroversiel og trodse tidens normer ved at lade sig skille og hellige sig malerkunsten.